Så skal du trække roret lidt ind til dig, Andreas. Og trække lidt i skødet. Ja, træk roret ind til dig. Ja, så kommer der fart på. Det var godt. Nu kommer bommen. Pas på. Pas på hovedet. Det er flot, Andreas. Kan du lave en vending og komme herhen til os nu?